Yes, og velkommen. God fredag aften. Det er ikke fredag aften nu, men jeg lever så min egen lille verden her, min egen tid. Så for mig er det ved at være det meget tidlig fredag aften, 7:03. Jeg er ved at så småt på vej at gå i seng. Jeg er ved at uploade det sidste video, jeg har lavet min Ukraine-video. Jeg har skruet for vinduerne, fordi solen har stået og kogt ind for 5 minutter siden. Jeg skal se Star Trek. Men jeg lige spise det sidste halve fladbrød. Men jeg har lavet sådan en frokostvideo. Tænk på at lune sådan en frikadelle senere her. Og lige tage en tre frikadeller her. Så passer det at kunne dele, der er 1 kilo kartoffelsalat. Kilo i, så kan jeg lige dele det op i 3 gange, og så 3 lune frikadeller. Jeg vil måske have, at bare putte ost på den der. Og ost, jeg købte to ekstra pakker ost. Så lad os bare gøre det. Men jeg får 3.000 tilbage i min varmepenge. Lidt over 3.100. Så det er super godt, og bare de penge kommer jeg nok til, jeg kan klare mig resten af året nærmest. Altså, en elregning for 1. november er så sikret nu, og det så er 2.000 kroner og så. Og jeg har også penge til mine regninger i november, så november fylder jeg jo 56 år. Starten af november. Jeg tænkte, det var selvfølgelig meget fristende, jeg har ikke været i København 5,5 år. Det kunne godt være, at jeg skulle forsøge at cykle ind til København. Jeg prøver ikke at drikke, jo. Men bare komme ind til København. Og lige komme ind på Rådhuspladsen. Og lige ind på Strøget og sådan noget. Jeg tror ikke, jeg gør, fordi jeg tror, det bliver for stressende for mig. Da. Så. Men det var bare at cykle ud mod Klampenborg. Jeg har jo tabt mig 30 kilo noget. Så nu er det været fint vejr, så skulle jeg hellere gøre det nu. Skal jeg gøre det, inden det bliver for koldt. Cykel ud mod Klampenborg. Og så kommer jeg mindst ud til Øresund, der har ikke været mange år. Jeg tror det bare med at cykle sydpå ned mod København. Der har jeg kørt mange hundrede gange, så jeg skal bare til Lundby og ude i Klampenborgvej. Jeg kan også cykle over Brede og over Lundtoft, det jeg kender. Da jeg boede i Lundtoft, har jeg jo handlet i Brede, og det er Netto der mange hundrede gange. Man kan komme til Brede, så cykler man over Fuglevad, det ligger til Fuglevad station. Så til venstre nede ved efter Fuglevad station. Så kommer man op til Brede Torv, efter der er en lang bak. Jeg har ikke været der mange år. For Brede cykler man ned til Lundtofte gennem DTU, Danmark Teknisk Universitet, så op til Klampenborgvej. Ud til motorvejen og så op langs motorvejen der. Op til Klampenborgvej, hvor der ligger en tankstation og supermarked og så. Og så drejer man til venstre der, ud mod Barken, ud mod Dyrehaven. Og så kommer man, efter lang tid, kommer man så til Klampenborg. Så skal man lige køre forbi Barken og lidt snakkede veje derude. Man kommer ikke direkte ud til Strandvejen, så skal man lige forbi nogle snakkede veje der. Op til Klampenborg station. Men der har været mange gange før, så man ikke jeg kan huske til, når jeg er der igen, jo. Jeg har ikke været det mange år. Jeg behøver ikke at drikke. Hvis jeg ikke har lyst til at drikke, så skal jeg ikke gøre det, jo. Jeg har jo det kamera,
Det andet pocket her, det kan også godt optage. Selvom der er noget galt med video, jeg ved ikke, jeg fik sat. Jo, jeg har fået sat et micro SD kort ind. Ej, der er problemer med videohovedet gør sådan skævt efter noget tid. Nogle gange, for eksempel nu, kan den jo godt optage. Godt optage nu her. Så kan jeg lave to dele, så optager vi videre her. Yes, vi optager lige videre for sjov skyld. Med mit Pocket 2 kamera her, som er der problemer med videohovedet. Så vi laver... Vi laver en god fredag video, to dele. Så lad os slukke den her.